Jamen det fedeste som ejendomsmægler ved, hvad en kommune, hvor tingene fungerer, det er, at man ikke skal stå og holde en salgstale, der ikke holder vand. Jeg kan med rigtig, rigtig god samvittighed sige til alle de købere, vi har derude, og også vores sælgere, at de folk, der kommer og bor i på Frederiksberg, jamen de får noget, der fungerer hver evig eneste dag. Ja, så vil jeg sige, en årsag til, at jeg selv bor her og flyttet hertil, det er jo også det her med, at du har alt her. Altså du har alt det byliv, alt det nærmiljø, du vil have. Skal du ind til centrum af København, så ligger du lige op af, men samtidig så er der en eller anden herlighed af noget ro her. Altså du kan komme hjem, du kan parkere din bil, og du har ikke larm og støj på samme måde, som du har, hvis du boede ind midt i København K. Jeg flytter til Frederiksberg for 12-13 år siden, og har to studiekammerater, der bor her. Og en af de første, jeg blev introduceret for, det er faktisk Jakob på en fodboldbane. Og det ender egentlig med, at vi efter kampen sidder og spiser pizza og ser fodbold sammen, og rimelig hurtigt falder i hak med hinanden, og ja, så har vi stort set været venner siden dengang. Vi sidder begge to som almindelige ejendomsmægler, er uddannede ejendomsmægler begge to, og jeg bliver så butikschef herinde på Frederiksberg, op på forretningen på Allégade, lige over for Rådhuset. Christian, du bliver butikschef på Nørrebro. På Nørrebro Home også. Og så tager det egentlig en, hvad kan man sige, fart derefter, hvor vi finder ud af, jamen, hvis man skal længere end at være butikschef, jamen, så skal man være selvstændig. Chef Riksvej. 5. juni plads. Børnefamilie, Young Mass. Paradis for børnefamilier. Vel det mest attraktive og populære område, vi kan finde på Frederiksberg, når det kommer til villaer. Jamen, sådan en par jyder som Christian og jeg, hvad ved vi egentlig om Frederiksberg? Jamen, vi har begge to, eller Christian bor her i dag, og jeg har boet her i mange år. Så vi har haft vores daglige gang her. Vi er ikke en maler, der kommer udefra og ind og arbejder her 37 eller 45 timer i ugen. Nej, vi er her stort set 24 timer i døgnet. Så vi har den kendskab til alle de her specielle ting, Frederiksberg nu tilbyder. Det er særligt ved Frederiksberg Allé er jo, det er alléen over alle alléer. Det er stedet, alle kender. Det er vel det, folk de forbinder allermest med Frederiksberg, når vi taler bolig. Det er bare kendt i folkemunde. Kvad at vi er et område med mange store lejligheder, så er det jo faktisk lidt sjovt, og jeg ved ikke, om man kan kalde det atypisk, men de ryger faktisk ret hurtigt her. De er jo meget attraktive her. Og normalt er det jo de store lejligheder, der typisk har lidt længere liggetid på boligmarkedet. Men lige de her Frederiksberg Allé, sidegaderne her, sidegaden til Gamle Kongevej, de har en eller anden eksklusivitet over sig. De faktisk bliver solgt ret hurtigt. Jakob er meget stort medmenneske, og det er sådan en helt ærlig snak faktisk. Han er enormt dygtig, også til nye mennesker, han møder, og spørger ind til, hvem er de, og meget interesserer sig enormt meget af natur for andre mennesker. Og det er han ekstremt dygtig til, og det er noget, jeg egentlig har lært meget af ham. Det giver mening i forretningsmæssig sammenhæng, fordi for os handler det her ikke bare om, at der er en bolig, der skal sælges, og der skal findes en køber til det. Det handler i og for sig om, at der er nogle mennesker, der skal sælge deres hjem. Og egentlig i ordet hjem ligger der rigtig meget, for der ligger meget kærlighed, der ligger mange følelser, og der ligger mange oplevelser. Det er så få gange på et liv, at du sælger bolig, så mener jeg, at det der allervigtigste er, at du har noget tillid og troværdighed med den person, der sidder overfor. Svømmehalskvarteret er vel Frederiksbergs mest populære forældrekøbsområde. Og man har også det, de unge gerne vil have her. Man har caféerne. Man har alt med indkøb. Man har meget let til offentlig transport. Ja, så er det jo dit kvarter. Du har jo boet både på Axel Møllers Have og Bensonsvej. Præcis. Man kan jo sige, som eler vil man jo altid gerne være lokalkendt, men her vil jeg våge den påstand og sige, her kan jeg jo prale af, at jeg virkelig er lokalkendt. Ja. Kvær, at jeg jo har boet på de to adresser. Fantastisk område. Jeg elsker at bo her. Christian er meget mere en analytics person, så han sidder med mange af de her statistikker, vi sidder og opdaterer løbende for at finde ud af, hvor markedet bevæger sig hen, hvor vores forretning bevæger sig hen. Så der er han lidt skarpere på den front, hvor jeg så er lidt skarpere måske på den personale delen. Jamen, Christian kan godt finde ud af at spille fodbold, men jeg må jo nok også indrømme, at, og det ved Christian også godt, at jeg er lige den smule bedre, ikke? Så det er vi heldigvis begge to enige om, men han er god.